Godt. Vi skal snakke om inertimoment og kinetisk energi bundet i rotationsbevægelse i dag. Og det er i virkeligheden ikke så kompliceret, men bogen gør sit til at gøre det meget abstrakt. Så vi må se, om vi kan få en lidt mere fornuftig forståelse af det, fordi ideen er egentlig super simpel. Altså hvis jeg har et eller andet legeme, lad os for eksempel tage en cylinder her, som vi sætter til at rotere omkring midteraksen her. Så det der gælder for sådan et stift legeme som en massiv cylinder her, det er jo, at alle dele roterer med samme vinkelfrekvens. Det betyder, at hvis jeg nu kigger på, vi kan indføre et koordinatsystem, og jeg har en eller anden lille delmasse her. Vi kommer til at kalde de her delmasser for en alfa, når vi summer over alfa. Vi har en eller anden delmasse her. Så udfører den jo en cirkelbevægelse rundt i sådan en cirkel her. Og den fart, vi har her, hvis vi siger, at den vinkel, vi måler rundt, den går hedde phi. Så ved phi, den er jo bare den vinkelrette afstand, altså afstanden ind til rotationsaksen, lad os kalde den, er vinkelret alfa for eksempel. Alfa, og så gange den der vinkelfrekvens. Så jo længere man er fra omdrejningsaksen, jo hurtigere bevæger man sig selvfølgelig. De masseelementer, der sidder lige på aksen der, har ingen fart. Men det betyder jo så, at jeg kan sige, at når jeg kigger på den roterende del, altså hvis jeg sætter den her i rotation, der kan også være en massecenter bevægelse, men hvis det nu bare er rotationen, vi kigger på, så kan jeg beregne den tilhørende kinetisk energi, så det er en halv, og så summer jeg over alle de her delmasser, som er en alfa, og så skal jeg jo have deres hastighed i anden. Altså det vil sige, at jeg får R vinkelret alfa i anden, og så omega i anden. Og det der så er vigtigt her, det er jo, at det er den samme omega for dem alle sammen, så den er sådan set noget, jeg kan tage uden for min summation. Og det, der står tilbage her, den her karakteristiske størrelse, det er så det, vi kalder for inertimoment. Halv er universel, og den er universel, så det, jeg finder ud af, det er jo altså, at der er selvfølgelig den der proportionalitet mellem den roterende kinetiske energi, og så omega i anden. Det hele går som omega i anden. Og så er der så den her størrelse, inertimomentet, som selvfølgelig afhænger af formen på vores legeme. Den vil også afhænge af massetætheden i alle de legemer, vi kommer til at kigge på, har altså en konstant massetæthed. Men det afhænger selvfølgelig af, hvad det er for et materiale, det er lavet af. Og så vil det jo i almindelighed også afhænge af, hvordan legemet nu er orienteret i forhold til vores rotationsakse. Og det er det, som gør tingene meget mere komplicerede. Men det her det er sådan set ideen, altså at vi har en karakteristisk størrelse på vores legeme, og så når vi beregner den rotationsenergien her, så skal vi bare vide, hvor hurtigt vi roterer omkring den her akse. Så det her det er forholdsvis simpelt. Men det kan hurtigt gøres meget mere kompliceret. Fordi det vi nu vil gøre, det er at se på noget, der er fuldstændig generelt. Og så vil vi prøve at bruge det på nogle simplere eksempler. Men
Vi gør det så generelt, som det næsten kan blive til at starte med. Så lad os nu sige, at vi har et vilkårligt koordinatsystem. Altså ikke nødvendigvis noget, der er sammenfaldende med nogle symmetriakser. Bare et helt vilkårligt koordinatsystem. Og så har jeg mit legeme herover. Og jeg har en rotationsakse, som heller ikke nødvendigvis er sammenfaldende med nogle af akserne i koordinatsystemet. Det kunne være, at jeg bare havde en rotationsakse, som ligger her. Den går igennem origo i mit koordinatsystem, så jeg roterer altid omkring origo. Origo ligger fast, kan man sige. Origo er det eneste punkt i verden, der ikke bevæger sig. Men aksen her kan i princippet pege i alle mulige retninger. Og så er det jo klart, at den her masse, den roterer jo så på en eller anden kompliceret måde her omkring den her akse. Så det er den helt generelle. Det helt generelle setup. Og det vi skal se her, det er, at den her roterende kinetiske energi nu bliver lidt mere kompliceret, nemlig noget, vi kan skrive på den her form. Og det her, det er en matrix, vi kalder for energi, moment, tensor, for at det ikke skal være løgn. Jeg skal prøve at forklare, hvad det betyder. Men det er, altså matematisk set er det en 3x3 matrix. Så det vil sige, ikke, at når jeg prikker den her rotationsvektor ind på, sådan en almindelig 3-dimensionel vektor, jeg prikker ind på, så giver det her i sig selv en 3-dimensionel vektor, som jeg så prikker ind på endnu en vektor. Så alt det her bliver selvfølgelig skaleret. Men den her proportionalitetsfaktor er ikke længere en skalar. Det er nu en tensor, altså en matrix. Og det, der ligger i begrebet en tensor, til forskel fra bare en matrix, er, at dens præcise form afhænger af koordinatsystemet. Det er det, vi mener med en tensor. Det er jo sådan set klart nok. Altså, hvis jeg brugte det man kan sige, det her det er selvfølgelig en fuldstændig indvejning. Altså den kinetiske energi der er, hvad den er. Men det udtryk, jeg får her, vil jo afhænge af, hvordan jeg nu har valgt mine koordinatakser. Altså jeg kunne, i det koordinatsystem, jeg tegnet her, der har min omega tilsyneladende jo komponenter i alle tre retninger, og det giver så en kompliceret tensor. Men jeg kunne også have valgt et koordinatsystem, hvor omega var sammenfaldende med en af akserne, og så ville den her tilhørende tensor se anderledes ud. Så det er det, der ligger i, at det er en tensor. Den afhænger altså af, hvad det er for et koordinatsystem, vi vælger, til forskel fra en matrix. En matrix er bare en samling af 9 tal, der er, hvad de er. Så det er også et lidt abstrakt begreb. Det vi så kunne gøre for at gøre tingene simplere, det var, at vi kunne sige, at et eller andet sted her har jeg jo mit massecenter. Center of Mass, og nu i det her kapitel hedder den vektor der, som giver positionen til massecenteret, den hedder A. Så det jeg kunne sige, det var, at jeg jo her kunne tegne den så at sige forskudte situation, så her har jeg så en parallelt forskudt rotationsvektor der. Og hvis jeg sætter koordinatsystemets origo i massecenteret, massecenter, så det energimoment, jeg har der, det vil jeg så give sådan et subscript C. Bogen er ikke særlig omhyggelig med det. Det hele hedder bare I, men jeg synes, det er lige lovligt forvirrende.
Så altså hvis vi er i sådan et koordinatsystem her, så vil jeg give den et subscript C. Så det er, lad os sige, det her det er det helt generelle. Det her det er så et specialtilfælde. Og så har vi et andet specialtilfælde. Nemlig, hvor vi kan sige, at vi har akser valgt, så I er diagonal. Altså den her 3x3 matrix kan med passende valg af akser altid blive diagonal. Så i det her særlige koordinatsystem, som jeg vil give et subscript H, fordi det er det, vi kalder et hovedaksesystem. Hovedaksekoordinatsystem. Det er fint. Derfor H. I det koordinatsystem, der ser tensoren sådan her ud generelt. Så der står på noget på diagonalen. Og det kan altid lade sig gøre. Det kan altid lade sig gøre af nogle egenskaber, på nogle egenskaber med sådan en tensor her. Det kan altid lade sig gøre at finde et koordinatsystem, hvor den her er diagonal. Og det gør selvfølgelig tingene lidt simplere. Og det allersimpleste, og det der altid vil være naturligt at gøre, kan man sige, det er jo at bruge kombinationen af de to her. Altså et koordinatsystem, hvor massecenteret ligger i origo, og akserne er valgt på den naturlige måde, nemlig sådan, at den er diagonal. Godt. Så det skal vi prøve at få lidt styr på. De er forskellige. Hvad sammenhængen er mellem dem. Så lad os lige nu sige, at vi igen har vores generelle koordinatsystem med nu altså en eller anden, lad os sige her, nu har jeg lige valgt, at jeg har min omega her, og en positionsvektor her. Det vi jo ved, det er altså, at jeg skal have den her vinkelrette komposant, og den vinkelrette, hvis nu den her, den hedder theta, ikke? Så den vinkelrette, det er jo r gange sinus til theta. Men det jeg jo også ved, er, at længden af omega kryds r, det er jo netop længden af omega gange længden af r gange sinus til vinklen. Så det er også præcis omega gange r. Så det jeg selvfølgelig lærer af det er, at hvis jeg vil have den kinetiske energi her af en masse, så hvis jeg vil have en halv en alfa og så den her v-phi, den hastighed jeg har rundt der i anden, så er det her også det samme som en halv en alfa og så længden af det her krydsprodukt i anden. Fordi jeg har den der relation. Så skal vi have endnu en relation, men det jeg kan sige her, det er jo altså, at det her, det bliver det samme som omega i anden, r i anden, sinus i anden. Jeg kunne også kigge på to andre relationer. Jeg kunne selvfølgelig sige på omega gange r, det hele i anden, det er selvfølgelig bare omega i anden, r i anden. Men jeg kunne også kigge på prikproduktet i stedet for krydsproduktet. Og det ved vi jo, at det der, det er længden af den ene gang, længden af den anden gang cosinus til vægten. Så her har jeg omega i anden, r i anden og cosinus i anden til theta. Så jeg kan jo hurtigt sætte det her sammen og se, at den første der, omega, den der må være den der, omega r i anden, minus den der. Det vil sige omega prik r i anden.
Så det vil sige, at jeg kan også skrive min rotationsenergi der på den her form. Og det jeg godt kunne tænke mig nu, det var at sætte omega-vektor udenfor det der. Så jeg kunne godt tænke mig at skrive det her på formen en halv m alfa omega-vektor, og så prikket med et eller andet, som jeg kalder for lille i. Det er heller ikke en notation, hvor man bruger, jeg synes, det er nyttigt. Og så et omega-vektor igen. Og det jeg påstår, det er det nemmeste måde at se det på, det er, at den her lille i tensor. Hvis jeg skal have det første led her, så er det sådan set bare R i anden, og så en enhedsmatrix. Det her det er en enhedsmatrix. Det her det er bare 1, 0 og 1. Det kan jeg se, det er i hvert fald rigtigt, fordi hvis jeg prikker omega-vektor ind på en enhedsmatrix, så bliver den bare til omega igen, og så prikker den med endnu et omega, så det der det giver bare omega prik omega, som er omega i anden. R i anden er bare en skalar, som står der. Hvad så det der? Ja, det er et minus, men hvis jeg nu kan skrive det sådan lidt abstrakt på den her måde, det er det, der hedder dyadisk produkt. Så det er altså to vektorer ved siden af hinanden, men der er ikke nogen prik imellem. Er I nogensinde stødt på det i matematik eller andre steder? Det, der hedder et dyadisk eller et yderprodukt. Og det er også, det er lige meget, altså det man kan slynge om som et fine udtryk her. Men I behøver ikke tage det for mere end det er. Det er bare en måde at skrive det her på. Her har jeg et prikprodukt, som skal i anden. Når jeg nu trækker de to vektorer, en ud til venstre og en ud til højre, så bliver der to vektorer tilbage. Dem skriver jeg bare sådan ved siden af hinanden. Og meningen er jo altså, at når jeg laver den her operation, ikke, jeg prikker en omega ind fra højre, den der. Den bliver prikket ind på DR, som står til højre her. Jeg skal skrive det. Altså, hvis jeg skal have omega prik det her dyadiske produkt, yderprodukt, så er det bare, at man skal læse det som det står her nærmest ikke. Jeg prikker den ind på den, det vil sige omega prik R, og så prikker jeg den ind på den omega prik R. Og det er jo altså bare det samme som omega prik R i anden. Så det er bare en fancy måde at trække de der vektorer ud, sådan at det, der står tilbage, præcis giver mig prikproduktet. Og hvis jeg vil have den der på komponentform, så kan vi sige, at generelt så lad os sige, at vi er i et koordinatsystem, hvor komponenterne af vores positionsvektor hedder x1, x2 og x3, og vores omega-vektor hedder så også omega 1, omega 2, omega 3. Det der koordinatsystem, den der lille, jeg har en lille i tensor her. Jeg har R i anden på, altså gange diagonalen. Så det vil sige x1 i anden, x2 i anden, x3 i anden gange den her enhedsmatrix. Og fra det skal jeg så trække det ydre produkt. Som jo altså bare er de her to vektorer skrevet op sådan på komponentform. Så heroppe får jeg x1 gange x1, her får jeg x1 gange x2, og her er x1 gange x3, og så videre. Her står også x1, x2, x2 i anden, her står x2, x3, x3, x2, x3, x3 i anden. I kan selv se, at hvis jeg nu tager en vektor og prikker ind her, så kan jeg jo sætte en x1 udenfor, og så står der selvfølgelig x1 gange første komponenten plus x2 gange anden komponenten plus x3 gange tredje komponenten. Så det giver lige præcis
x1 gange r, prik den vektor nu. Så alt det der kan jeg jo så lige trække sammen. Jeg kan se, at den der, hvis jeg kigger på det første, altså et komponent, den der bliver spist af den der, så heroppe kommer x2 i anden plus x3 i anden, det er der tilbage. Og så ellers, alt det der står uden for diagonalen, det står selvfølgelig kun i den her del. Så her kommer minus x1, x2 og minus x1, x3. Her kommer minus x1, x2. Her kommer så, kan man sige, det er den der mangler her, fordi det er 1, komponenten, det er selvfølgelig x1. Så her må det jo så være 2'eren, der mangler, så x1 i anden og x3 i anden, minus x2, x3, minus x1, x3, minus x2, x3. Og så her er det 3'eren, der mangler, så her er det x1 i anden og x2 i anden. Sådan der. Så det er inertimoment tensoren i virkeligheden, hvis jeg ganger den med den tilhørende masse der. Inertimoment tensoren er den her lille delmasse. Så det jeg så får helt generelt, det er så, at det samlede inertimoment for hele min massefordeling, hvor jeg har en masse masser, som alle sammen bidrager på den her måde, er så det jeg får ved at jeg siger summer over alle delmasserne gange, altså det jeg summer, det er massen af delmasserne, gange sådan en tensor der lille i alfa, ikke hørende til det punkt alfa, jeg nu snakker om der. Det virker naturligvis temmelig abstrakt, så lad os lige se et eksempel hurtigt. Så det eksempel bogen bruger, som vi vil prøve at holde fast i, er en terning. Så det er en ligesidet terning, for at det skal være nemt. Så der er en sidelængde her, som hedder B i alle retninger. Og det vi har valgt, det er altså, at en af terningens hjørner er jo, det er vores valg af koordinatsystem. Men ellers så terningens sider er sammenfaldende med koordinatsystemet der. Det første vi lige skal gøre, det er, at vi skal sige, at det der, det er jo en kontinuerlig fordeling. Det her det forudsætter jo, kan man sige, at vi har nogle diskrete masser, men hvis jeg har en kontinuerlig fordeling af masser, altså et volumen på den måde, så får jeg jo for eksempel, at min xx komposant af sensoren der bliver til et integral. Jeg får integralet over hele verden, hvor jeg så skal have den delmasse, jeg har på et givet sted, den er jo så et masse tæthed gange lille integral volumen, jeg måtte kigge på. Og for det her tensorelement, det der står på diagonalen, der er det så y i anden plus z i anden, jeg skal have med under integralet. Hvis jeg kiggede på de her elementer uden for diagonalen, som nogle jo kalder for inertiprodukter, så får jeg noget helt magen til. Jeg får en integral. Så det her det er igen en delmasse. Men her er det så, når det er xy-element, jeg skal have, så skal jeg gange med x og y inden for integralen, og jeg har minus der, og så integrerer. Så de der summer, jeg havde på en diskret fordeling, bliver til integraler naturligvis. Så det er det tilfælde, vi har her. Og det er selvfølgelig yderligere simplificeret ved, at rho bare er konstant. Så lad os starte med xx-elementet der. Jeg tager rho og sætte udenfor.
og så får jeg tredobbelt integral, det bliver alle sammen fra 0 til b. Så får jeg y i anden og z i anden, dx, dy, dz. Så det er jo ret simpelt. Det første jeg kan se, det er jo, at x indgår slet ikke i min integrant, så mit x-integral giver selvfølgelig bare b. Så kunne jeg lave, skal vi sige, at jeg laver vores y-integral. Y i anden del integreret giver en tredjedel y i tredje, og med grænserne indsat, så får jeg jo så en tredjedel b i tredje. Z i anden integreret med hensyn til y giver bare z i anden gange y, så med grænser indsat får jeg z i anden gange b, og tilbage står med z-integration. Det her det er bare konstant, hvad angår z, så her får jeg en tredjedel b i fjerde. Og z i anden integreret giver en tredjedel z i tredje. Så her får jeg simpelthen også en tredjedel b i fjerde. Så alt i alt får jeg faktisk 2 tredjedele rho gange b i femte. Det kan jeg udtrykke på en lidt simplere måde, fordi jeg kan jo hurtigt indse, at den samlede masse af min terning der må jo være rho gange det samlede volumen, det vil sige b i tredje. Så det der bliver selvfølgelig til 2 tredjedele gange den samlede masse af terningen gange b i anden står så tilbage. Så det var diagonalelementet, og af symmetrigrund så får vi præcis det samme, hvis vi kigger på y og z. Der er ingen forskel på de tre retninger. Hvis vi skal have et af orthogonalelementerne, som vi jo også have, altså af de samme af symmetrigrunde, så skal jeg så lave det her integral her. Så jeg får minus og et rho igen, tripelintegral her. Her kommer så x gange y, dx, dy, dz. Det er sådan set endnu simplere, fordi her har jeg noget, der bare faktoriserer, så jeg får minus y. Eksempel nu kan jeg tage det, der har med x at gøre, det er sit eget integral. Integral fra 0 til b. Så har jeg integral, det der har noget med y at gøre. Integral fra 0 til b af y, det er y. Og så kan jeg tage det integral i form af z, hvor der bare står 1. Så det er så let, at det her giver en halv b i anden, og det gør det her også. Og det der giver 1. Ja, det giver b. Så alt i alt får jeg minus et kvart rho b i femte, som er det samme som minus en kvart hb i femte m b i anden. Sådan der. Så det er jo så nu ser, det er, at hvis vi sætter det sammen, og I så igen udnytter, at det her asymmetrigrunde er det samme som alle de andre elementer uden for diagonalen. Så hvis jeg havde taget x og z for eksempel, så ville jeg have fået det samme. Så min inertimoment tensor her i det koordinatsystem er så noget, hvor jeg kan sætte m gange b i anden udenfor. Alle vegne på diagonalen står der så 2/3. Og alle vegne udenfor står der minus en kvart. Sådan der. Så det er min inertimoment tensor for en terning med det her valg af koordinatsystem. Altså hvor jeg har et hjørne i origo og akserne parallelle med normalerne til terningens sider, kan man sige. Så igen, altså det er vigtigt at forstå, hvis jeg havde valgt et andet koordinatsystem, så havde den der
tensor ser anderledes ud. Så det kan vi jo flux gøre. Vælge også et andet koordinatsystem. Vi kunne nemlig kigge på det, der hedder hovedaksesystemet. Så det vil sige, jeg holder fast i, at det her skal ligge i ORO, men jeg roterer mit koordinatsystem. Så jeg får 3 nye retninger. Det der punkt ligger fast, men jeg roterer omkring punktet. Så jeg får nogle nye akser. Så jeg kunne prøve at skitsere det. Det nemmeste er at sige, at vi holder terningen fast her. Men så skal jeg altså have valgt mig 3 nye retninger i koordinatsystemet her. Så det skal sådan her ud. X-mærke, Y-mærke, Z-mærke. Sådan at med det valg af akser der, bliver min tensor diagonal. Og det kan altid lade sig gøre. Det er et teorem fra matematik, som siger, at jeg kan diagonalisere sådan en symmetrisk matrix der. Og det egentlig handler om, det er noget, I har set i lineær algebra, altså det handler om at finde egenvektorer og egenværdier i sådan en matrix. Så hvis jeg kan finde 3 ortogonale egenvektorer, så vil de udgøre akserne, retningerne i mit hovedaksesystem der. Hvis jeg nu påstår, at der er en egenvektor, C1, som hedder bare 1, 1, 1. Tror jeg på, at det er en egenvektor til den matrix der? Ja? Ja. Hvordan kan du se det? Det er en egenvektor, hvis den bliver skaleret. Ja. Ikke det, der skal gælde, det er, at hvis jeg har min matrix prikket med den her egenvektor, så skal jeg gerne få en egenværdi, vi kunne måske kalde den lambda, og så gange vektoren selv. Det kan man se, at det faktisk er rigtigt her. Og hvad er lambda? Ja, hvad får jeg, hvis jeg har den vektor herover, hvis jeg vil have dens første komposant, den der står øverst, så jeg får jo m b i anden, og så skal jeg også tage den der her vektor og prikke ind på, og så skal jeg tage den øverste. Men i og med, at min vektor påstår, at jeg hedder bare 1, 1, 1, så får jeg jo bare summen af alle elementerne i en række. Jeg får 2/3 minus en kvart minus en kvart. Som er 2/3 minus en halv. Hvis vi sætter på fælles brøkstreg, så bliver det samme som 4/6 minus 3/6, som er 1/6. Så får en 1/6. Det er rigtigt. Hvad ville jeg have fået i de andre? Altså 2 og 3? Ja. Præcis det samme. Præcis det samme. Sådan er det selvfølgelig med matricer, der har den her form, at hvis jeg lægger sammen rækkevis, så får jeg altid det samme. Ikke? Som vi gør her. På den slags matricer vil det her jo altid være en egenvektor. Altså 1, 1, 1, 1. Fordi det betyder bare, at jeg skal lægge sammen rækkevis, og egenværdien vil bare simpelthen være summen af elementerne i hver række. Så det der, det er den samme egenværdi, som det er egenværdien, som jeg ville få i de 2 andre. Og så kan jeg finde 2 andre jeg kan for eksempel finde sådan noget som 1 minus 1, 0. Det er også en egenvektor. Så.
skal vi det? Jeg ved ikke, hvor meget det går ud af det. Men hvis jeg tager... Jeg tager et af den der, ikke? Så den første jeg prikker ind på, så får jeg MB i anden. Her får jeg 2/3, men så får jeg plus 1/4 og plus 0, ikke? I det element, hvis jeg vil beregne 2'eren, så får jeg skal prikke ind med 1 og minus 1 og 0. Så her får jeg minus 1/4, minus 2/3 og 0. Og hvis jeg havde taget 3 komposant, så havde jeg fået en B i anden 1 og minus 1 gange de to der, som er lige store. Så der vil jeg få 1/4. Minus 1/4 plus 1/4. Så møder 0. Så det jeg ser der, det passer lige præcis med, at det her, det er, igen, vi sætter på, vi laver til 12. Det der, det er 8/12 plus 3/12, så det er 11/12. Gange 1. Ikke? Det her nede, det er selvfølgelig minus 11/12. Og det her, det er selvfølgelig 0. Så det kan vi se, at det er jo præcis så meget der gange den originale vektor. Ikke? Så det der er selvfølgelig egenværdien hørende til den vektor. Og så er der en til, der er med en til et talskifte. Så det vi finder ud af, det er, at min inertimoment tensor i det her koordinatsystem, det jeg kalder hovedaksesystemet, er altså nogenlunde diagonal. Lad os sige, at jeg tager den der først. MB i anden, så står der altså en 6/, og de to andre egenværdier er 11/12. Og 0. Nu står jeg nu. Altså det der jo er ideen, det er, at de her egenvektorer, de kan vælges, så de er ortogonale. Så det vil sige, at hvis jeg har det her matrix, så per definition, hvis jeg prikker en egenvektor ind på, så får jeg jo selvfølgelig egenværdien gange egenvektoren. Og så derfor så bliver det bare diagonal i det koordinatsystem, hvor jeg bruger egenvektorerne som de 3 retninger. Og de 3 retninger kan vælges, så de er ortogonale. Der er lidt detaljer af det, når man har sådan nogle degenererede egenværdier. Så kan man også kombinere de der, men det gider vi ikke bekymre sig om. Pointen er, at man kan finde et meget simplere koordinatsystem, eller i hvert fald et koordinatsystem, hvor vores inertimoment tensor er diagonal. Man kan måske godt forestille sig, at for eksempel den her akse er specielt simpel. Ikke? Det svarer jo til, at det tager en retning, som går igennem det hjørne, og så det modstående altså langs med diagonalen. Så det er nok en meget fornuftig rotationsakse, altså en akse, som går igennem her. Hvis jeg sådan tænker sig, at jeg tager min terning, så kan jeg sætte den i rotation, og så vil den blive ved med at, altså så kan den rotere omkring den akse der, uden at den ligesom begynder at slingre. Det er jo også en vigtig pointe, som vi måske lige kunne gøre, inden vi tager en pause. Hvad det her har at gøre med impulsmomentet. Så hvis jeg nu har generelt set så et impulsmoment, som så er bygget op af alle de her små delmasser,
Ikke? Så det er jo, jeg skal summe over alle delmasserne, R kryds P. Men det er, når nu P det er M gange V, så bliver det her det samme som summe alfa. Delmasse der er krydset med, og hastigheden det er jo så den, som er omega kryds. Det er den, så det jeg siger her, det er jo altså, at min impuls her er massen gange hastigheden, men hastigheden den er i sig selv omega kryds R. Og nu kunne jeg igen godt have lyst til at sætte den her ud til side. Og det kunne meget blive gået, man kan regne lidt løs på det. Det, der viser sig, er, at vi kan få det til at stå på en form, som minder meget om det, vi lavede for initiativmomentet, hvor jeg altså har en alfa. Her kommer igen er alfa i anden, og her kommer igen det her ydre produkt, er alfa. Og så, ja, så skulle jeg her have den her enhedsmatrix, hvis det skal være. Minus, og så får jeg sat min omega ud foran. Så det her, det er selvfølgelig lige præcis inertimomentet. Så det jeg kan sige, det er, at jeg har også yderligere en relation, nemlig at impulsmomentet er inertimomentet, inertimoment-tensoren, prikket med min omega-vektor. Og det kan jeg selvfølgelig også bruge til at omformulere min rotationsenergi. Når det nu altså var en halv omega prik i prik omega, det var det vi havde før, så må det jo også være det samme som en halv omega prik L for eksempel. Vi skal gøre det i den rækkefølge med den der. Så der er også, jeg kan også udtrykke energien ved impulsmomentet. Og det der vil gælde her for eksempel, det er, at når jeg nu har mit inertimoment i hovedaksesystemet, så det er diagonalt. Den tensor er diagonal. Hvad så med mit impulsmoment, hvis hvis jeg nu siger, at min rotationsvektor her er sammenfaldende med en af hovedakserne? Så hvis jeg nu siger, at hvis min omega-vektor peger langs en hovedakse, altså langs en af de her retninger, som matematisk er fundet som egenvektorerne, med sådan svarer til akserne i det her koordinatsystem, hvor min tensor er blevet diagonal. Hvis jeg nu siger, at jeg roterer om en af de akser, så omega er langs en af de der hovedakser, det vil altså sige, at i det koordinatsystem ser i sådan noget. Hvad så med mit impulsmoment? Hvad vej peger det? Altså det jeg egentlig snakker om, det er, at i det her koordinatsystem, der har jeg en omega-vektor, som er for eksempel omega 0, 0, eller 0, omega 0, eller 0, 0, omega, ikke? Så det er det, jeg mener, når jeg siger, at jeg har den her langs en af hovedakserne. Hvis min omega-vektor ser sådan ud, og min tensor ser sådan ud, hvad så med L-vektor? Der var jeg peger den. Det er i den samme retning. I samme retning. Det er det. Og det er vigtigt, fordi at den retning, ikke, den siger vi så, den ændrer sig ikke. Så jeg har min omega-akse, den er bare en eller anden fast retning i verden. Og så har jeg en L-akse, impulsmoment,
som peger i samme retning, det vil sige, at mit impulsmoment er også en vektor med en fast retning og en fast størrelse. Det betyder, at den ikke ændrer sig. Altså, den her, den tidsafledte er 0, og det betyder, at så er der ikke noget kraftmoment på det. Jeg ved godt, det virker meget abstrakt her, men det vi måske skal tænke på, det er, hvis jeg nu havde sådan en eller anden underlig klump med op på rumstationen eller op et eller andet sted, og det virker som om, der ikke er nogen tyngdekraft. Hvis jeg nu havde sådan en terning eller noget andet, en cylinder, og nu vil jeg gerne sætte den til at rotere. Kan I se for jer, hvad der overhovedet er muligt? Altså hvis den skal rotere frit, og der ikke er nogen tyngdekraft, så den bliver bare svævende, men den skal rotere frit. Altså kan det lade sig gøre med sådan en terning der, at rotere omkring hjørnet, og så sådan en lodder eller akse her? Så ja, altså, ja. Kan det lade sig gøre? Nej, det kan det, fordi det vil kræve, at så har vi jo et massecenter, som roterer. Flytter sig. Det må det ikke. Det kan kun lade sig gøre, hvis der er en ydre kraft på det. Du kan ikke, hvis du har sådan en terning der, altså så skal den sidde fast på et leje, ikke? Et hængsel. Så det er klart, hvis du sætter, altså har en eller anden hængsel, altså forstår jeg, hvis jeg sætter den her kant her, den sætter jeg fast på et eller andet leje, ikke? Sådan, og så kan jeg selvfølgelig godt skubbe til den, og så begynder den at rotere omkring den akse. Men det vil sige, så har jeg jo et massecenter, der står og roterer rundt. Det kan kun lade sig gøre, hvis der er en passende kraft fra lejet. Det lader sig ikke gøre, hvis den der terning svæver i frit rum. Så den vil rotere omkring massecenteret. Men hvad nu, hvis jeg for eksempel havde sådan en cylinder som før? Man kan prøve at tegne det sådan her. Så jeg har selvfølgelig massecenteret i midten her. Hvad nu, hvis jeg gjorde det? Så jeg tager min cylinder. Det er måske lidt svært, men og så tager jeg fat i de to ender, og så gør jeg sådan der, og så giver jeg slip på den. Så nu har jeg så prøver jeg jo så at have massecenteret til at sidde i midten her. Men kan det der lade sig gøre? Kan den rotere på den her måde? Altså, jeg forstår jo, det her punkt roterer sådan der, ikke? Og det her og sådan. Altså den roterer sådan der, så massecenteret bliver liggende, men sådan en wobbly måde der. Kan I altså, hvad tænker I bare sådan rent intuitivt? Tænker I det der på, skulle der så gøre? Jeg ved ikke, at I er ikke været op på rumstationen, men det kan det. Det kan ikke lade sig gøre. Og grunden til, at det ikke kan lade sig gøre, det er, at det her, det er ikke hovedaksystemet. Den her, altså her, jeg har en energimoment til altså hovedaksystemet, det er jo oplagt det her, der ligger på den her led. Så jeg får et impulsmoment, som faktisk kommer til at pege sådan her, og når den roterer sådan her, så vil impulsmomentet, det vil også stå og ændre retning og præcisere på den måde der. Så det lader sig ikke gøre, uden at der er et eller andet, uden at der er et eller andet, at der er et kraftmoment. Der skal være et kraftmoment, som opretholder den der form for bevægelse. Den sker ikke af sig selv, bare i frit rum. Fordi den her situation svarer ikke til, at der er konstant impulsmoment. Her har jeg et impulsmoment, som står og roterer. I kan prøve, hvis I engang kommer
Det kan ikke lade sig gøre. Det, der selvfølgelig kan lade sig gøre, ikke? Det, man kan sætte den til at rotere omkring den her akse. Så er det spændende. Det er der selvfølgelig overhovedet ingen problemer i. Og den kan også godt spænde om en vilkårlig aksevinkel på. Og hvis I tænker lidt over det, så kan vi hurtigt se, at de der retninger, det er præcis dem, hvor impulsmomentet, det er ikke 0. Det er der er et helt bestemt impulsmoment, men det er konstant. Og derfor kan sådan en rotation foregå, uden at der er et kraftmoment, som holder fast på strukturen. Så det er det, man kan sige, der er fysikken i hovedaksystemet. Det er de retninger, hvis man vil bestemme dem eksperimentelt, så er det de retninger, hvor man kan få strukturen til at rotere omkring, uden at holde fast i strukturen på nogen som helst måde og udsætte det for kraftmoment. Ja, lad os lige tage 10 minutter. Godt. Nu løber jeg lige den her tegning stå, fordi nu er det vi lige skal snakke lidt om. Det, der hedder parallelakseteoremet. Altså, ideen er jo, at hvis jeg nu kender inertimomentet i det her massecenterkoordinatsystem, hvad vil inertimomentet så være i et andet koordinatsystem, altså som er forskudt fra massecenter. Og der er det viser sig, at der er en meget simpel sammenhæng, så jeg kan meget nemt relatere det generelle inertimoment til massecenter-inertimoment. Så det jeg gør, er jo, at jeg siger, at hvis jeg nu har mit koordinatsystem her, og en legeme med et massecenter her, og så relativt til massecenteret har jeg en position lille r, og den samlede altså forskydning i det her koordinatsystem er så stor. Så store r er altså a plus lille r. Sådan der. Og det, der jo kendetegner massecenteret, er, at mit massecenter, det er jo noget med, at jeg skal tage 1 over den samlede masse, og så summe alle delmasserne. Delmasserne der, og så deres positioner, det kan man sige, det er definitionen på massecenteret. Men hvis jeg sætter ind her, så ja, giver jeg selvfølgelig 1 over m, så får jeg summa alfa a plus lille r alfa, men det er jo bare en konstant vektor, som I netop med den der, og så her får jeg bare et tal, det vil sige a, altså der, og så får jeg en emnedel, summa alfa, m alfa er alfa, og de der går selvfølgelig ud med hinanden, ikke? Så det der, det er 0. Så hvis vi tager alle forskydningerne i forhold til massecentret, vægter med delmasserne og lægger sammen, så giver det her 0. Det er heller ikke så mærkeligt. Så hvis jeg måler i forhold til, hvis jeg beregner massecentret i forhold til massecentret, så får jeg 0. Så, hvad nu? Så det jeg egentlig skal, det er, at jeg skal have, hvis jeg nu kigger på x-elementet af mit inertimoment, så skal jeg have summen over alle delmasserne, en alfa, her hvor det er alfa y i anden, og er alfa z i anden. Det er gjort. Så her kommer summa alfa, m alfa, a plus y alfa i anden, og her kommer a z plus z alfa i anden. Sådan der. Lad os gøre det.
Så jeg skal jo have gang i de her parenteser ud. Så jeg får summa alfa. Hvis jeg nu tager det, ja, hvor jeg har y i anden og az i anden, så får jeg en alfa, y i anden og az i anden. Og så får jeg nogle led af typen den i anden og den i anden. Det vil sige y alfa i anden og z alfa i anden. Sådan der. Og så får jeg så led af den type, som præcis giver noget. Jeg får så noget dobbeltprodukt her, som hedder 2 alfa, en alfa. Her kommer y alfa og az z alfa, sådan der, og de der led giver præcis noget. Så de eneste led, der faktisk giver noget, det er dem, der har at gøre med a i anden, eller de der relative koordinater i anden. Og det her igen, de der, det er jo bare konstanter, så det der, det giver y i anden og z i anden, og så den samlede masse der, og så har vi stadigvæk det her. Så det man kan sige, det er, at om jeg bruger de der koordinater, som hører til det der koordinatsystem, eller jeg bruger koordinater, som hører til massecenterkoordinatsystemet, det giver mig henholdsvis det der og det der, og sammenhængen er, at det jeg skal lægge til, det er det der. Det er massecenterets bidrag til inertimomentet. Så alt i alt får jeg, at det generelle inertimoment er massen gange, altså noget jeg så kunne kalde lille i, hørende til A-vektor, altså til massecenteret, plus det inertimoment, som jeg så har i massecenteret. Det her det er det, der hører til massecenteret. Det der, det er præcis den der forskydning, hvor den der lille A-tensor, det var den, som jeg havde skrevet før, jeg kan godt skrive igen. Lille A-tensor for en eller anden vektor A, og altså den der her hed x i anden, og, y i anden og z i anden, og det var x-komponenten her, så skulle der stå minus af x af y, og her er minus af x af z, og så videre. Her kommer x i anden plus af z i anden. Så jeg har altså det her bidrag, der skal lægges til. Ikke? Så det, fysisk kan man jo tænke på det sådan, at det, hvis jeg roterer omkring den her akse, så giver det en vis rotationel kinetisk energi. Men hvis jeg roterer omkring den her akse, så udover at jeg har hele det her lægemværk, som roterer, så roterer massecentret jo så med. Og det giver så den her det her ekstra bidrag til inertimomentet, og dermed et ekstra bidrag til energi. Så hvis vi lige tog vores terning, ja, det er jo rimelig oplagt, hvad forskydningsvektoren er. Den er jo netop, fordi massecenter selvfølgelig ligger i midten, så det der, det er min A-vektor, som selvfølgelig, når nu sidelængden hedder B, er B, og så en halv. Det er halvdelen af diagonalen op til det modsatte hjørne. Så skulle vi lige regne, hvad den der i-tensor bliver. Jeg får selvfølgelig et b i anden alle vegne. Så her får jeg en halv i anden plus en halv i anden. En halv. Og alle andre steder får jeg en minus en kvart.
en kvart. Sådan der. Så hvis vi nu husker på, at jeg havde det der for det samlede inertimoment, så kan jeg jo så finde nu inertimomentet i massecentret ved bare at trække fra. Så jeg kan lad os sige, at jeg tager M gange B i anden, og så det vi havde for inertimomentet omkring det punkt der, det var det, der hed 2/3 og minus en kvart og minus en kvart og minus en kvart. Og fra det skal jeg så trække massecenterets bidrag selv, når det roterer, for at finde, hvis vi simpelthen rundt på den der, så jeg får M gange B i anden, gange den der, så minus alt det her, det vil sige minus, her kommer en halv, og stadigvæk en kvart, og så videre. Så det vi kan se, det er jo, at alle elementerne uden for diagonalen går ud, og på diagonalen får jeg så 2/3 minus en halv. Og 2/3 det er 4/6, eller det er 3/6, så alt i alt får jeg 1/6. Så det, der tilbage er, at jeg får 1/6 M B i anden, og så simpelthen en enes matrix her. Så det kan man måske godt se for sig, at det er nok rigtigt. Altså, hvis jeg beregner inertimomentet omkring midten af terningen, så er det den her, så er det bare i virkeligheden en skala, altså det er bare proportionalt med enhedsmatrixen. Så hvad fortæller det om hovedakserne for sådan en terning, og hvad der kan lade sig gøre op på rumstationen? Hvad begrænsninger er der for en terning? Hvis jeg tager den her terning med op i rumstationen, ligesom vi snakker om cylinderen før, hvis jeg nu bare vil jeg gerne sætte den i spænd, og vi taler om, at for cylinderen der er der nogle akser, som vi ikke kan få den til at spænde omkring. Hvad gælder der for terningen her? Den kan spænde på alle leder. Der er ingen begrænsning overhovedet. Okay. Det er det, der ligger i, at den der tensor er diagonal. De tre retninger er nøjagtigt lige gode. Så det man kan sige, det er, at hvis man spænder omkring en eller anden underlig akse, så får man nogle bidrag til impulsmomentet, men de er nøjagtigt lige store. Vægte i forhold til vinklerne der. Så alle retninger. Vil I ikke undre jer, altså hvis jeg havde sådan en terning med op og satte den til at spænde, vil I ikke undre jer, hvis I kun kunne få lov at få den til at spænde omkring en akse? Altså hvis jeg havde sådan en terning op i vægtløs tilstand og satte den til at spænde omkring en eller anden mærkelig akse, vil I ikke forvente, at det kunne man godt? Men det er hvad det her viser. Alle akser er lige gode. Når man har en diagonal tensor, så er alle akser lige gode. Godt. Så derfor er det her eksempel ikke så i virkeligheden særlig illustrativt. Hvis det havde været en terning med 3 forskellige sidelængder, så havde det været noget helt andet. Altså så ville det ikke have set sådan der ud. Så ville der være foretrukne retninger helt bestemt. Men når det er så simpelt som det der, så er der ingen foretrukne retninger. Godt. Lad os lige slutte af med nogle simple eksempler, tror jeg. Lad os gå herover. Så vi ser nogle eksempler, men også så I kan få en idé om, hvad det er, I skal i opgaverne. Så det første, jeg kan ikke huske præcis, hvad det er, bogen gør, men lad os kigge på en cylinder i det naturlige koordinatsystem, som selvfølgelig ser sådan her ud. Lad os sige, at vi har en radius her, som er stor R, og en højde, som er H.
Og lad os beregne... lad os sige, det her det er vores z-akse, så det er i virkeligheden jo i z, jeg gerne vil beregne. Så jeg skal altså have... Vi siger selvfølgelig igen, at det bliver en konstant massetæthed, så jeg har en ro, der ryger udenfor. Men så har jeg jo et trippelintegral her, hvor der så står, i og med at det er z-koordinaten, så har jeg x i anden og y i anden, og så integreret over volumenet af vores cylinder. Lad mig så kan jeg spørge, hvad vil I foreslå at gøre her? Allerførst, vi kan måske gøre noget allerførst, som egentlig er nemmere. Hvad er massen? Det vil jo sige rho gange volumenet. Så hvad er volumenet af sådan en, hvis vi nu ikke kunne huske det, hvis vi skulle regne det ud? Det kunne vi måske godt lide. Ja. Pi gange radius i anden gange højde. Ja, okay. Så det er, hvis vi kan... Okay, du har ret. Du har selvfølgelig ret. Det er arealet gange højden. Det er egentlig lidt fisk efter, det er altså, hvis man nu siger, at volumenet, det er jo selvfølgelig et volumenintegral over den der struktur der. Hvordan er tankegangen, som bringer os til det der? Hvis vi nu ikke rigtig kunne huske noget. Så z-integralet giver den der faktor h. Ja. Og den der faktor, det er præcis, hvad man får i en plan. Ikke? Altså det er i virkeligheden for, at hvis jeg nu tager sådan en tværsnit her, så lad os sige, at jeg gør det. Så det her det er min fulde radius store R. Hvis jeg nu tager et lille element ud her, hvor jeg har en radius lille r, og en tykkelse her, som er dr. Ikke? Ja, undskyld, hvis jeg står forkert. Så spørger man, hvad er arealet her i dA? Jamen det er jo så omkredsen gange tykkelsen, det vil sige 2 pi r dr. Ikke? Omkreds gange tykkelse der. Så hvis jeg vil have det samlede areal af min skive der, som vi jo godt ved, hvad er, men nu regner vi lige ud, så skal jeg have 2 pi, og så integralet fra 0 til store r af lille r dr. Stamfunktionen er en halv r i anden, indsætter over grænse, og så får jeg pi store r i anden, ikke? Som jo selvfølgelig er det, der står der, som alle godt ved i forvejen. Jeg gør det bare for, at I måske så kan fatte, hvad der skal ske her. Hvad skal der ske der? Det der er forskellen, ikke? I forhold til det der volumenintegral, det er, at jeg har den der faktor indenfor. I volumenintegral så det bare et tal der. Det er den eneste forskel der. Så hvad sker der? Hvad er altså den her faktor? Nu vil jeg jo gerne bruge cylinderkoordinater. Hvad er den her faktor i cylinderkoordinater? Pythagoras. Hvad siger du? Ja, ja. Fortæller det så, hvad integralet så faktisk giver? Sammenlignet med det, jeg lige gjorde her. Det er bare altså, et lille volumenelement, ikke? Det, men jeg skriver det på den måde, fordi at så er jeg fri til at vælge koordinatsystem, som jeg nu vælger. Jeg vil gerne bruge cylinderkoordinater, jeg gør det, altså hvis der er nogen, der er i tvivl om det. Ikke? Så et volumenelement i cylinderkoordinater, det hedder jo R, og så skal vi sige, det er det, lad os kalde den phi, det er selv. Hvis phi det er den vinkel, jeg har rundt om z-aksen. Grunden til før, da jeg bare beregnede massen, skal vi sige, da jeg bare beregnede volumenet, så har jeg jo netop, altså når jeg integrerer over phi vinklen der, så får jeg, det der de to pi kommer fra, kan man sige. Det er integralet over phi. Og z-integralet, det giver jo den der faktor h. Ja, okay. Og så har jeg jo et RDR, det er jo netop tykkelsen der,
gange radius. Det er det samme med RDR, der står der. Så når jeg før integrerede det, så havde jeg bare R i første. Det er med en stamfunktion, som var en halv R inden. Så hvad får jeg her? Altså i første omgang, altså når man laver sådan noget, så skal man jo altid tjekke enheder. Altså hvad skal det her resultat, hvad enheder skal det her? Et volumen gange x i anden plus y i anden. Hvad enhed har det? Det har enhed af meter i femte. Det her det er en længde i anden, det der det er en længde i tredje. Altså det, ligesom et volumen jo har enheder af meter i tredje, så har det her integral her jo enheder af meter i femte. Fordi der er ekstra r i anden. Så vi skal have et eller andet, der ender med en længde i femte. Altså så enheden passer. Altså de tre integraler er jo tre forskellige koordinater. Hvad synes jeg om det? Kan I forstå, hvor det kommer fra? Kan I forklare det for mig? Ja. Det at du har ligesom udvidet din integration med det der, altså med at d3r er lige med din radius, og så det phi, det sæt. Ja. Så du udvider den, og så er det selvfølgelig rundt om hele cirklen, så det er 2 pi, og op til hele højden, så det er h, og så er hele radius, så det er stor her. Godt. Ja. Kan vi så... Der er jo tre integraler, det faktoriserer jeg jo igen. Altså pointen er, at det herinde kun afhænger af den ene af mine tre koordinater. Afhænger kun af R. Og det er sådan set derfor, jeg vælger at bruge studenterkoordinater. Det er fordi, så bliver det her simpelt. Så jeg kan tage det, der har at gøre med Z. Det er bare et tal. Det er integraltegnet for sig selv. Så kan jeg tage det, der har at gøre med phi. Det er integralet fra 0 til 2 pi. Og igen et tal, det er phi, om det skal være. Og så et integral fra 0 til store R. Og så bliver der lille r i tredje. Det er lille r. Det er det, man må, når man har sådan et trippel integral med en integrant, som kan faktorisere. Det i det her tilfælde er ekstra simpelt, fordi den kun afhænger af den ene af de tre koordinater. Så jeg skriver den som 1 gange 1 gange r i tredje. Det der er h. Det der er 2 pi. Og det der er en fjerdedel r i fjerde. Og vi kan se, at det nu passer med enheden, fordi jeg får h gange r i fjerde, som har enhed længde i femte. Så alt i alt giver det her en halv pi h r i fjerde, og så en masse tæthed. Og hvis jeg sammenligner med det der, så kan jeg jo se, at det der det er det samme som en halv store m gange r. Så det er inertimomentet for den der. Altså bare for lige at også igen, hvis man skulle tjekke, om det der er nu fornuftigt. Altså, nu ved jeg godt, at jeg spørger meget i dag, men jeg er lidt også over, hvor meget jeg bliver nødt til at spørge. Hvad nu, hvis al den her masse, hvis den kun havde ligget ude på skallen, hvis det var en hulcylinder, et rør. Men det var, lad os sige, det vejede det samme. Massen var det samme, men alt massen lå ude på en skal. Så det var et rør, der roterede omkring sin midte. Hvad ville inertimomentet så have været? Så al massen ligger i en afstand store R fra omdrejningsaksen. Bare m. Så når massen er fordelt, sådan som det er i den her fyldte cylinder, så bliver inertimomentet selvfølgelig mindre. Her vil I se, at det bliver lige præcis det halve. Fordi noget af massen ligger tættere, det meste af massen ligger tættere på omdrejningsaksen end skallen. Og giver altså dermed mindre inertimoment, mindre kinetisk energi, fordi det egentlig roterer langsommere. Og nettoeffekten af alt det bliver, at vi får en faktor en halv. Så den situation, hvor massen er samlet ude på skallen, det er selvfølgelig den ekstreme situation. Alle andre fordelinger af massen, hvor det ligger indenfor, må nødvendigvis give mindre.
invertivmoment. Hvis det hele lå på omdrejningsaksen, så ville invertivmomentet være 0. Så koster det ingenting at sætte den i rotation. Lad os lige ganske hurtigt, bare for at få lidt mere træning, lave en kugle, sådan en meget klassisk opgave. Igen, jeg har en kugle, og rettet er simpelthen stadigvæk stor R. Så nu bruger jeg selvfølgelig kuglekoordinater. Så hvad siger jeg? Jeg siger, at nu er de kuglekoordinater, så er mit volumenelement, det er i anden, og så har jeg sinus til den her kugle af vinkel. Det er theta, og det er phi, som I forhåbentlig kan huske. Og hvis nu det her det igen er min sæt, så det her det er jo så, den her er vinkelret, så lad os sige, så den her kvadratroden er x i anden plus y i anden, men det er jo altså også netop r gange sinus til theta, som vi har snakket om flere gange. Så mit invertivmoment, eller igen skulle vi starte med at lige sige, hvad er den samlede masse? Ja, den er jo rho gange det samlede volumen. Det vil sige 4 pi tredjedele er i tredje. Hvad er invertivmomentet omkring den her z-akse der? Ja, den er så rho og et trippelintegral. Vi starter med at sige fra 0 til 2 pi, og så derefter fra 0 til pi, og så slutligt fra 0 til store R. Af min R-vinkelret i anden, det vil sige, at jeg får R i anden, sinus i anden, theta, og så mit volumenelement, som giver mig en ekstra faktor R i anden, det er sinus theta, det er phi. Og igen, det som er hele pointen i at bruge kuglekoordinater i det her tilfælde, det faktoriserer. Så jeg har et radial integral, skal vi tage det først, R i fjerde, det er, og så har jeg min theta-integral, integralet fra 0 til pi, sinus af tredje, og endelig integralet fra 0 til 2 pi, 1, det er phi. Det der giver 2 pi. Det her giver 4 tredjedele. Jeg vil gerne vise jer, hvis I er interesseret af hvorfor. Men det gør det. Og det der giver en femtedel R i femte. Så alt i alt får jeg her jeg får 8 pi 15 dele rho R i femte. Og hvis jeg faktoriserer massen ud, så får jeg, at det er 2 femtedele af massen. Så det er nogle af de meget klassiske eksempler. Det kan jeg måske sige alt muligt om. Her så vi, at vi havde en faktor en halv, fordi noget af massen ligger tættere på omdrejningsaksen, end det, der lå hele herude. Her får vi noget, altså 2 femtedele, det er jo endnu mindre end en halv. Men det er jo selvfølgelig fordi, at der er mere af massen, der ligger tættere på omdrejningsaksen, kan man sige. Fordi nu er det kun lige præcis det der på ækvator her, som ligger i den fulde afstand på omdrejningsaksen. Alt andet ligger tættere på. Så den faktor, der kommer der, giver endnu mere. Gør det.